Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Tamaris. Her vil vi fat i en super fed sneakers, lavet i flot grå farve. Den er lavet i forskellige materialer. Der er ruskin her på noget af den, så er der et andet materiale herude foran, og et helt tredje her den mørke grå. Der er nogle fede detaljer på den. Vi starter med de lyse snørebånd. De passer godt til de lyse stikninger, der er rundt omkring pynten her på siden, og så står de også godt til den lyse sol. Andre gode detaljer er nitterne. Bruger man støvlen stående åben sådan her, så kan man se nitterne rigtig godt her på bløsen. Og der er også en stjernenitte her på siden. Sålerne er af gummi, blød og fleksibel og skøn at have på. Støvlen her kan jo også strammes til, så den sidder ordentligt til på foden, hvis man ønsker det. Indvendigt er der en aftagelig sål, man kan tage op og lufte, når man kommer hjem, eller putte sin egen speciallavet sål i. Husk lige, at den er lidt lille i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.